Jeg er i gang med at lave en tegneserie. En COPENHELL tegneserie. Så det bliver den første festival med en med sin helt egen tegneserie. Så det er den, jeg sidder og tegner på nu. Heavy publikummet er øvet og trænet i æstetik. Så de ved, hvad der er fedt. Og det er jo også dejligt at tegne til nogen, som har en æstetisk sans, og som ved, hvad der er fedt. Heavy og metal. Og det der, det ligger mig meget, meget nær. Altså, det er en genre, jeg fandt i slut 80'erne. Og hvor at jeg også sammen med den genre fandt et sammenhold og et community. Der var sådan et eventyr, there was something to explore. Ja, det er jo noget med nogle altså sådan mareridtsagtige billeder tit. Og det er jo vildt spændende, det er jo sådan noget, jeg rigtig, rigtig godt kan lide at tegne. Tegneserien, den hedder Fribryderen, og den kommer til at... altså selve festivalen COPENHELL kommer ikke til at optræde i selve tegneserien, men sådan rent æstetisk og udtryksmæssigt har den en helt klar sammenhæng med festivalen og med heavy metal. Og så pludselig, altså den foregår i helvede. Tegneserien kommer også til at være spækket med referencer og easter eggs og alt muligt. Så der er masser at gå på jagt efter hos den nørdede heavy fan.